lige hurtigt, at Dudi han kan huske reglerne for at stoppe, og det var de der to øvelser, vi har lavet. Så vi ser her. Dudi, kom. Kom du? Ja. Kom. Kom du? Ikke god, han? Husk den der, så prøver vi den herovre. Dem er han færdig jo ikke, kan vi så sige. Så den næste, jeg slager, jeg prøver med dem. Og Dudi, han er lidt ilter, så det er ikke en øvelse, jeg vil træne meget med ham. Hvis han var lidt mere tam, så ville jeg træne den her noget mere med ham. Men der er jeg pjatter med dem, så de kommer lidt op og kører. Ja. Hvor er du henne? Ja. Så ser jeg jer igen. Goddag, altså. God vær. Du det? Ja. Pak den godt. Så det her, det er en af øvelserne, man kan lave til det. Den anden, jeg, en af de andre øvelser, jeg laver, det er... Jeg kan finde på at blæse dem stop på hjemkald. En af de andre øvelser, man kan lave, som også involverer et hjemkald, så det vil sige, at man skal lave mange øvelser på hjemkald. Du, de kom. Sigt. Vak. Du, de. Ja. Det er super flot. Så. Og en af de andre øvelser, man kan lave, der er, at vi kan sende ud til lov, så kan vi skrive stop for halvvejen. Og det er jo en udsending, så det vil sige, at det er nøjagtigt ligesom det andet. Når vi laver mange udsendinger med stop, eller hvad hedder det, hvis vi laver en udsending med stop, så skal vi lave mange udsendinger, der ikke er stop på. Og jeg vil læse hans, det er første gang, han prøver det her, jeg vil læse hans stop relativt hurtigt. Og her er den sidste stopøvelse i den her serie. Jeg står ved en kratstak og får en markering ved en anden kratstak. Så sender jeg Dudi. Han kommer lige i tvivl, om jeg har sagt det rigtige ord, og vender tilbage til mig. Det var simpelthen det, der skete der. Så sender jeg ham. Mens han er afsted, så smider jeg en kaninskinsbold i den kratstak, jeg står ved siden af. Vinden er sådan, at når han løber forbi, det er derfor, jeg hæpper lidt på ham på hjemløbet her, så får han vinden af kaninskinsbolden lige i næsen. Så det vil sige, at vi har vind ud fra åsiden herude. Så når Thomas nu kaster en dummy herop igen, og jeg blæser ham stop på hans udløb, så får han duften af kaninskildsbolden lige i næbet, og så sender jeg ham ind og søger ind i området som løn for at have stoppet. Så han finder ud af, at det kan rent faktisk, det kan rent faktisk betale sig at høre efter, hvad jeg siger. Og så får han selvfølgelig lov til at løbe ud og hente, den dummy, der lå ude ved kratstakken. Og det kan være så lidt for nogle lidt svært at frigive dem af området kaninskildsbolden lå i, så der giver jeg ham lige et lille... Mit vanlige ja, som jeg skal vende af med.